hamster. Der var engang en dreng, som hed Carlos. Han blev ved med at spørge, om han ikke godt måtte få et hamster. Må jeg godt få et hamster? Det havde han spurgt om rigtig mange gange. Moren tænkte, hvorfor ikke? Vi giver ham et hamster. Drengen var i skole. Han blev rigtig glad, da han kom hjem og så, at der stod et hamster på hans værelse. Et hamster! Han løb ned til hans mor, for han var så glad, at han ikke kunne stoppe. Juhu! Carlos blev hele tiden ved med at fodre dem med gulerødder. En dag så Carlos, at hamsteret var væk. Carlos blev rigtig ked af det. Han vidste ikke, hvad han skulle gøre, og hvor han skulle lede efter hamster. Carlos gik ind i stuen og så, at der lå en halvspist pizza på gulvet. Carlos så, at der var noget bag stolen. Det larmede. Carlos gik derhen og så, at han hamster lå der og fik pludselig store muskler. Blev høj og meget hyggelig. Carlos blev meget bange og skyndte sig op på hans værelse. Han kunne høre, at hamsteret gik ud, og så løb den. Carlos blev enig med sig selv om, at det ikke var et hamster, men et hamster. Det var dens nye navn. Carlos ville ud i byen og se, om han kunne finde det dumme hamster. Carlos ville kigge ved pizzeriet. Det kunne jo være, at den var gået derhen, fordi de måske elsker pizza nu. Da Carlos kom derhen, var alt bare væk. Ikke et stykke pizza tilbage. Nu ved han ikke, hvor han skal lede. Jo, bare gå over det hele. Det burde ikke være så svært at finde en stor og tyk og uhyggelig og meget farlig og klam. Carlos så, at der var et papir på et træ, hvor der stod, at byen er blevet bombarderet af dette monster. Carlos så baggrunden. Det var oppe ved parken. Carlos løb derop og så, at hamsteret var ved at æde en anden mands. Nej, det var en hund! Jeg gik ud i skoven. Jeg så, at der var jæger. Jeg løb derhen og spurgte, om jeg gerne måtte låne et af deres våben. Jeg fik et jagtgevær. Jeg sigtede efter hamsteret, og det sagde bang. Hamsteret var død. Så ham manden fik sin lille hundevalg, og så igen, og hele verden blev god, og alle blev venner, og pizzeriet blev til pizzeria igen. Slut.